nyt fra orienteringsmødet i aften i Sporten 22.40. Dansk mandefald i dag ved VM i badminton. Alle dobler er ude inden kvartfinalerne i morgen. Kun de to singlespillere, Peter Gade og Kenneth Jonassen, er klar for Danmark, når kvartfinalerne spilles i morgen. Peter Gade slog i dag Simon Santoso fra Indonesien i 3 sæt, mens Kenneth Jonassen vandt.